Det her, det er en kæmpe hamsterkugle. Og de næste 24 timer, der skal vi bruge den her. Klokken, den er lige nu 12:30. Og den her hamsterkugle bruger vi til klokken, den er 12:30 i morgen. Og den her kæmpe hamsterkugle, den købte jeg i en testervideo for flere år tilbage, og vi har bare ikke brugt den siden, så nu der skal ud og have det skideskægt med den her. Christoffer har ikke prøvet at være inde i den her før, så hvad skal du hoppe ind? Luft. Den er fandme varm. Nøj, den er varm. Vi har seriøst for lidt plads i den her have. Ja, det har vi godt nok. Men det er seriøst ligesom at være i en fucking sauna, det der. Skal vi tage den med til fodboldbanen, så vi kan få noget fart på? Ja da, lad os det. Så er der luft i igen. Så er der plads til at løbe nu. Værsgo. Sådan. Så er den klar. Nej, jeg skal ikke den vej. Jeg skal den her vej. Hej. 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 Jeg prøvede på at komme ud. Ej, kæft, der er varmt. Så er den klar, så vi kan få ned på fodbanen. Hvis du lige hjælper med at trille, tror du, så jeg kan komme op på bolden sådan der? Måske. Vi prøver. Hej. Nej, nej, for helvede! Nej, hvor er der varmt herinde. Skal vi have noget vand i den, eller hvad? Jo. Nu skal vi vende tilbage. Det er ligesom derhjemme. Lad os få noget vand i. Vi hopper ind. Nu gik det her lige pludselig fra at være meget varmt til at være meget koldt. Det var som om alt andet end mig kom ud. Så er der fyldt godt op. Woohoo! Jeg lader den bare falde. Nej, ej, det gør jeg ikke. Det er jo ikke slemt. Er det ikke slemt? Nej. Skulle du bare have sagt den tidligere? Det er jo som en badebassin, er det ikke det? Jo, en meget kold badebassin. Det var kræftet med koldt. Jeg tror, man kan have hende. Nej. En bombe! Det kunne man ikke. Det gik ikke ud over andre end dig. Nej. Kom nu! Den er altså skide sjov, den her kugle. Var det ikke slut på første vending, hun dyr? Jo, skal vi ikke få luften ud? Jo. Så tager vi ud til en sø i stedet for. Meget større end dem, vi havde nydet sidste gang. Så har vi fået pustet op igen og kommet ud til en kæmpe sø, og vi får Søren med. Yes. Så nu skal vi have den ud på vandet. Der har vi sgu da. Hej Søren. Hej. Lad os få den ud. Ja. Sådan der. Okay, her kan jeg næsten ikke engang bunde. Høj kæft, det var koldt. Jeg hopper ind. Farvel. Prøv lige at vende rundt, så kan han komme med. Det bliver jo hammer våd, men jeg har ikke noget skifttøj med. Så er det et. Nå, skal vi fortælle ham pranken nu? Haha. Nej. Hold kæft, jeg har lang line i dag, Søren. Ej, du kommer langt ud. Jeg kan lige se, den knækker lige om lidt, og han fortsætter over til den anden side. Vi skal have snoren rundt om, så kan vi give en ordentlig snortur. Åh ja. Er du klar? Nu skyder du bare vand ind. Nej. Skal du ikke med ham ind, eller hvad? Jo, skal jeg hoppe ind?
Må jeg komme mig derop? Hallo? Her, prøv at vente den lige herop. Ej! Sæt han op! Der har ikke ekstra tøj med! Hallo? Det er jo ikke bare, der sprøjtede. Det var sgu dig, der sprøjtede. Nå, for fanden, undskyld. Jeg ligger og tisser lige nu. Nej! Ej, det gør det! Ej! Nej, jeg har faktisk ikke tisset. Nej, det ved jeg godt. Det er ligesom at være tivoli, det her. Bare bedre. Okay, den er rigtig ubehagelig, den her. Jeg prøver lige at se med et kig op. Au! Du er lige ved at skubbe mig ud. Au for helvede, det nu sparker han mig bare. Jeg har en overraskelse til jer. Ja. Jeg skal også med. Ja! Men det er fejl. Nej. For helvede, Søren skubber mig. Jeg synes lige, når Søren er kommet ud, så skal vi lægge mærke til, at han var tør, da han gik derind. Jeg synes, det tøj var tørt, da du gik derinde. Ja, det var det også, men det blev det så lige pludselig længere, vel? Ja, var det ikke fedt? Jo, det var faktisk sjovere, end man lige kunne tro. Så går turen ud til midten af søen. Så skal han vist ind igen. Hej! Ja. Ej, hvor kæft, du er elegant, det der. Søren, tror du kan ramme deroppefra? Skal vi se, hvor god du er til at ramme. For helvede, Søren! Vi nåede lige at glide rundt i derinde, inden jeg får lige fortalt, om jeg kommer til at tisse derinde. Det er han ikke ved, at jeg slet ikke tisset i den. Nej, det havde du vel ikke? Nej. Det er lidt som om, vi kommer til at sende den ud, men den bliver taget med. Så! Du fik fat på den. Ja, og jeg kommer også til at løbe. Bare få det hen over en masse sten, før det lykkedes. Det er derovre, vi mistede den. Den er virkelig hurtigt kommet herover. Ja, den er så. Så går turen hele vejen tilbage igen. Ej. Jeg er udkørt nu. Hvor kæft, det er åndssvagt at miste den. Jeg tror bare, vi skal have luft ud af den her nu, og så skal vi tage hjemad. Vi kommer tilbage nu. Klokken er blevet 9:30 om aftenen, så vi har lige gjort det, vi har bestilt noget mad. Og så i mellemtiden med, at det bliver lavet, så får vi lige pustet den her op, og så sidder vi og hygger derinde med noget mad. Det så. Lyder som en genial plan. Ja, lad os få noget luft i igen. Så har vi fået lidt mad, og den står på lidt salatpizza. Og en lidt salatpizza, der spiser lidt af. jeg kunne ikke vente, jeg var sulten. Så nu tror jeg egentlig bare, vi får spist dem her, og så snakker du om, du tager hjemad. Ja, det kunne blive mørkt. Jeg må ikke gå ud, når det er mørkt. Det er mørkt. Fuck. Bliver vi færdige? Ja. Men det er voldsomt varmt herinde. Jeg tror, det bliver ulideligt at sove herinde. Det bliver en lang nat herinde. For dig. Men jeg tænker i hvert fald, hvis jeg skal sove herinde, så skal jeg den her op på terrassen. Så det må vi lige få gjort. Wow, og så er vi ude. Nå, skal du tage hjem med? Jeg ved ikke, vil du gerne have med mig? Nej, du må gerne komme ind og sove. Nej, jeg er ligeglad. Jeg skal hjem nu. Okay. Så kommer jeg igen i morgen. Jeg smutter. Så skal jeg bare finde ud af, hvad jeg skal få resten af aftenen til at gå med, fordi det skal sjovt nok foregå inden i den der. Okay, jeg tror, jeg gør det, at jeg tager min bærbar med herind, og så lægger mig til at se et eller andet serie på Netflix, bare for at få tiden til at gå. Og så har jeg også købt sådan et insektnet, som jeg tænker, vi skal sætte op, så jeg undgår, at der kommer insekter ind, både nu og når jeg skal sove. Så lad os lige prøve, så vi kan få den her op. Det lykkedes at få op, og nu ser det simpelthen sådan her ud. Vi har fået tapet det fast hele vejen rundt, så nu kommer der ingen kryb ind. Og så har vi fundet, hvad vi skal se på Netflix. Ej, okay, jeg finder lige et eller andet. Jeg tror faktisk bare, jeg sætter rejsen til Saturn på. Så det er det, vi gør. Hey, drengene! Prøv at se, hvad jeg har bygget, mand! En tisboble! At tis!
kan godt mærke, at jeg begynder at blive træt, når jeg ligger her. Og man ligger ikke særlig godt. Men det er der ikke super meget at gøre ved. Slut. Nu er jeg godt nok også ved at være træt, så jeg tror, jeg henter min dyne og pude. Og så må jeg simpelthen ikke falde i søvn herude, fordi man ligger virkelig dårligt. Man skulle bare tro, at man ligger skide godt sådan her, fordi den er mega blød, men den er rundt, så man er bare ingen steder at gøre af sig selv. Fordi jeg ligger jo sjovt nok her, men hvis jeg skal have mit ben strækket, så går det bare sådan hele vejen langt op ad kanten, og man kan ikke gøre en skid, altså jeg kan ligge sådan her, men hvis jeg kan ikke gøre en skid med mit ben. Hej Sok. Hej. Godnat. Godmorgen. Klokken er lidt over 11. Jeg skulle være der for længe siden, men jeg er lige blevet væk af Christoffer. Hej. Hej. Og det er helt vildt, hvor dårligt man ligger i den her. Nå, jeg skal op. Jeg er ude. Det er helt rart herude. Og da jeg vågnede, der ved jeg ikke lige hvordan, men jeg har fået smadret det her myggenet i nat. Men vi mangler lige at få brændt lidt over en times tid af den her, så lad os tage og få fyldt noget vand i igen. Bare så er der et eller andet at lave. Så er vi klar igen, selvom der er ikke sådan super meget vi kan nå, fordi der er 20-25 minutter tilbage. Men vi hygger os så længe vi kan. Jeg går ind. Hold da kæft, det vand, det er koldt. Vi går i! Helt vildt! Kom så ud mod rutsjebanen! Jeg kan ikke komme ud! Hvad er klokken? Den er, nu skriver jeg lige på Google, hvad er klokken? Klokken den er nu 12.36. Jeg ved ikke, om I kan se det, men det er det, der står. Og det betyder, at nu har vi brugt den her i 24 timer. Nu slutter vi af med et magisk tryllenummer med denne her haveslange, som hvis man gør noget helt specielt, så kan man gøre det her. Det var det for den her video. Hvis du kunne tænke dig at se mere som det her, så husk at smide et like. Abonner hernede, fordi vi nærmer os 200.000 følgere. Og når vi rammer det, så kommer der en fed sub special. Tak fordi I har set med, og vi ses igen på næste lørdag. Og indtil da, så peace! Jeg skal fandme give dig. Det var lige for en angreb mig.